Denne uge vil jeg vise, hvordan man kan kopiere servicelinjer fra en serviceorder eller bogført faktura til en ny serviceorder. Og funktionen er brugbar ved f.eks. ensartede reparationer eller klargøringer, eller når brugerne har behov for at ændre debitornummeret. Der kan hentes oplysninger fra servicetilbud, serviceorder og bogførte fakturaer. Og jeg vil i dette eksempel hente servicelinjer ind på en serviceorder, som er under oprettelse. Kopieringen sker fra en bogført servicefaktura. For at tilgå min serviceorder trykker jeg på afdelinger. Herefter trykker jeg på ordrebehandling, som jeg finder under service. Og så trykker jeg på serviceorder klik. For at åbne en ny serviceorder trykker jeg Ctrl F2. Så trykker jeg Enter for at udvælge et nyt bilagsnummer. Og så vælger jeg min debitor, som i dette tilfælde er debitor 1018, Peder Jensen. Jeg kan nu trykke på funktionsknappen Kopier linjer, som jeg finder i båndet. I feltet bilagstype har jeg mulighed for at vælge, hvorfra jeg vil kopiere. Og i dette tilfælde var det altså fra en bogført faktura. Så kan jeg vælge selve bilagsnummeret. Der er altså valgt denne bogførte servicefaktura. Og kundenummer og kundenavn er altså allerede forvalgt, da jeg valgte debitoren i hovedet på serviceorderen. Feltet inkluderer hoved kan man markere, hvis serviceorderhovedet skal blive kopieret med ind på serviceorderen. Grunden til, at jeg ikke lige kan vælge den her, det er fordi jeg allerede har valgt debitor Peder Jensen. Og det er jo også Peder Jensen, som fremgår som debitor på den bogførte faktura. Markerer man feltet genberegn linjer, så bliver alle linjer genberegnet ved indsættelse. Og der er det sådan, at hvis en genberegning af en linje resulterer i et beløb, som er lig med 0, så tages beløbet fra linjen, der kopieres fra. Det vil sige linjen fra den bogførte faktura i dette tilfælde. Hvis man markerer feltet vend bilag, så vil alle linjer blive kopieret ind med modsat fortegn. Og det er en funktion, man anvender i forbindelse med kreditering. I forhold til feltet nulstil garantistatus, der er det sådan, at hvis det bilag, der kopieres fra, har været behandlet i garantiopfølgningen, så vil en eventuel garantistatus herfra blive kopieret med ind, med mindre dette felt markeres. Når man så trykker OK, så vil kopieringen blive udført. Jeg trykker altså OK. Og på den måde er serviceordren nu klar til videre behandling. Og så kan man eventuelt indtaste flere linjer, eller rette i nogle af linjerne for eksempel. Jeg håber, I kunne bruge denne ugens korte, og jeg vil som altid opfordre jer til at følge med på JMA Forum for yderligere information. Ha' en rigtig god dag.